Lidt over 8. Jeg er nybarberet. Der er kaffe på kanden. Jeg har smurt madpakke. Det er ikke en særlig lang tur på den måde i dag. Måske sådan 12 kilometer, og ikke særlig meget højdeforskel. Men det bliver spændende, gør det. Og jeg har forberedt for det. Skal man hver eneste gang, man laver ture, skal man forberede sig. Læst i bøgerne og fundet ud af, hvad er det egentlig, vi skal se. Jeg skal se bautastene. 3 bautastene. Menhir hedder de. Ligesom sådan, du ved, kulturen dengang der med monolitter. Jeg tænkte på Stonehenge for eksempel. Men vi skal ud og se på 3 monolitter, og så skal jeg vandre på en bjergkam, og jeg glæder mig som et lille barn. Jeg er nybarberet, som sagt. Jeg har kaffe på kanden. What's not to like? Let's go! Yeah! When I wake up in the morning, love, a lovely day. Lovely day, lovely day, a lovely day. Så netop ankommet til Heimburg. Turen i dag, som sagt, Bautatur, og vi skal fra Heimburg, så skal vi vandre ud af noget kongevej, og vi skal op og gå på en kam hele vejen ud til Benzingrode. Og derude ved Benzingrode, der stikker vi af ud over markerne, landmandens marker. Der skal vi simpelthen ud til de her menhir, de her bautasten, som ligger og har ligget der i løbet af de sidste 6.000 år. Det er jo ikke rigtigt i øvrigt. De er faktisk blevet flyttet. En af dem er blevet flyttet, fordi den lå sådan lidt uhensigtsmæssigt i forhold til landmanden. Så det er den her store menhir ude ved Benzingrode, som er blevet flyttet, og den skal vi altså se nærmere på. Så går det bare opad til bjergkammen, som jeg skal gå 4 kilometer af. Halløjsa, hvad har vi der? Hvad har vi der, venner? Jamen dog. Kom til far. Kom til far. Kom til far. Sådan der, ja. Ja, han er god nok. Goddag og farvel igen. Så der går eventyr i den. Og sådan er det altid hernede. Lige pludselig så bliver stien og vejen bliver mindre og mindre og mindre. Og lige pludselig så er det bare sådan et lille spor, man simpelthen går af. Og man tænker, er det nu rigtigt? Har jeg gået rigtigt? Eller har jeg gået forkert? Men nej. Det er sådan, det er. Nu skal jeg altså kigge nedad. Fordi det er jo altså grundregel nummer 1, når man vandrer. Det er ikke gåtur i byen. Det er ikke sådan, altså alt i byen er jo tilrettelagt sådan, at der er så mange centimeter på hver trin. Og jeg så sådan en film om, at hvis der ikke er det, så falder folk. Det var på jeg tror det var Penn Station eller et eller andet i New York metrostation, hvor folk konsekvent snublede over et trin, og så fandt man ud af, at det var 1 centimeter højere end de andre. Og det er sådan, at vi er blevet vant til, når vi går inde i byen, at alt simpelthen er i bestemt sådan, det er pænt og nydeligt, og man skal ikke kigge ned hele tiden. Det skal man, når man vandrer. Der kan være rødder, der kan være sten, der kan være forhindringer. Nogle gange der skal man stå og balancere på et eller andet. Så vandring er meget forskelligt fra bare at gå en god tur, ikke? Vi skal have en god tur. Nej, vi skal vandre, vi skal ud og vandre. Se nu her, hvad der kommer herhen, for eksempel. Et godt eksempel på en lille forhindring. Gud, jeg skal simpelthen løfte benet. Jeg skal løfte benet her. Sådan der. Yes. Og altså kigge ned, og så må man stoppe, når man skal se noget udsigt. Lige give sig selv de 5 minutter. Det er så fedt, det her. Oppe på en højderyg, der går mellem Heimburg og Benzingrode. Vi skal gå 4 kilometer, sådan her. Og jeg vil vædde med, at det bliver smukkere og smukkere. Og så ender det med, at vi går ned over markerne til højre. Vi kan faktisk se det herude. Vi tager lige et vy ud her over markerne. Sådan her. Derude et sted på bondemandens marker herude. Der skal vi ud og se på bautasten.
Ja, det er det fede ved at vandre også. Jeg var faktisk gået lidt galt der, så jeg var gået længere nede på en højdekurve, end jeg skulle. Der var jo sti, men så blev vi nødt til at gå op til den rigtige sti. Og så offroader vi. Har de gode sko på. Og man kan også se faktisk, at der er nogen, der har gået her før, men det er det, der er eventyret. Hver en tur er et eventyr. Og man ved aldrig helt, hvad man kommer ud for, og det er det, der er så spændende ved at vandre. Når man kommer hjem senere på dagen, så finder man ud af, så var der den der udfordringer. Nogle gange, der er udfordringerne også for meget i virkeligheden. Så bliver man nødt til at vende om. Men jeg kan jo se, hvor jeg skal hen. Jeg skal op på den der højderyg heroppe. Spændende tur. Jeg elsker sådan noget her. Off the road. I Heimburg. Jamen, man kan måske spore glæden i mit ansigt. Prøv, jeg tager lige en rundtur. Prøv lige at se efterårets farver her. Og prøv lige, altså, det er helt vanvittigt. Det her, det er helt sindssygt. Der kom noget sol der, ja. Men det er altså den her højderyg, jeg skal gå på. Men for pokker, ikke? Altså, kom herop. Altså, sådan er det også med vandring. Men så bliver man belønnet, når man har gået de der 100 meter, eller hvor meget det er, ikke? 100 meter, så er jeg lige Harzvorland, hva? Derude. Så bliver man belønnet. Og så får man de flotte udsigter. Panoramavægge taler man om hernede. Og jeg kommer jo til at tage med på rigtig mange ture. Der er jo forskellige. Lad os tale lidt om det. Fordi der er jo både det, jeg siger med panoramavægge. Det er der, hvor man får de flotte udsigter. Rigtige bjergture. Men så er der dem med historiske ruter. Og lige før, der gik jeg faktisk af sådan en af Kongevejen, som går igennem hele Harzen her. Altså en af de veje, man har gået af igennem middelalderen. Fordi tidligere var Harzen et meget uigennemtrængeligt område. Man kom her ikke. Det var jungle. For 1000 år siden var det simpelthen jungle. Og med bjergjungle. Som gjorde, at man simpelthen ikke kunne komme igennem. Og alle frygtede det simpelthen. Undtagen bjørnene og alle de andre vilde dyr, der boede her. Men der er også de glemte stier, jeg vil tage med af. Og så er der de mystiske stier, som... det vil jeg ikke sige noget om endnu. Det skal I lige vente med at se. Men der er altså også noget at hente. Og så er der de her glemte og mørke steder, som for eksempel en ruin, som har været brugt af SS, eller de gamle huse, som DDR-grænsevagter brugte, og i den dur. Så mange forskellige ture, men altså her, er der helt klart tale om en panoramavæg. Og en panoramavæg, ja. Lad os se en gang her. Der er både der er faktisk en sti her. Lad os gå den. Yes. Se farverne. Se efterårets farver. Hold op, mand. Hvor er det smukt. Og spændende i øvrigt, skal I bare se. Så herover i modlyset, jeg ved ikke om man kan se det, der er Burg Regenstein i Blankenburg. Den gamle borg helt tilbage fra 1200-tallet ligger på en 269 meter sandstens forhøjning. Her, prøv, der kan I se den simpelthen. Og blevet brugt gennem hele fra 1200-tallet og helt op til 1800-tallet. Helt vildt det her. Burg Regenstein i modlys.
det er sådan noget, jeg elsker, ikke? Fordi nu er vi gået herop på, jeg vil lige se en gang her, ikke? Over på den her bjergkam i 1 kilometer eller et eller andet 1,5 kilometer, ikke? Og se, så kommer der sådan lige pludselig sådan en fuldstændig afvekslende stykke. Det her, det er guf for vandrere. Fordi hvis nu det havde været rigtig, rigtig varmt, og det havde været solskin, så kommer man ind her, og så får man lige skyggen inde under træernes kroner. Vi kan jo se, at det er nåletræer, der er gang i sur bund. Men man bliver ikke sur af det her, man bliver glad. Fordi så kan man lige få et lille ophold fra varmen, og der kunne man så sidde og spise sig sin picnic, eller tage sig en ordentlig slurk vand, eller hvad man nu havde, når det er så varmt. Det er jo heldigvis ikke mere varmt på godt og vel 2 uger, så skiftede det fra at være 27 grader til nærmest nattefrost dernede. Og så kommer vi se, nu dykker vi ind. Nu dykker vi simpelthen ind. Se nu her, ikke? Så er der skygge, så kan man skal vi lige sætte os og få et glas vand, ikke? Jo, vi skal, ikke? En fed sti. Og jeg har jo været her i 3 år, rigtig mange gange hvert år, og jeg har altså ikke fundet den her sti fra Heimburg til Benzingerode. Og den går så også videre ind til Werlingerode af endnu en høj, som man også kan se. Og hvis vi kommer op igen, så skal jeg nok lige vise den. Og når man bliver kølet lidt, så bliver man konstant varmet op igen, fordi det går konstant opad hele tiden. Altså, når det selvfølgelig har gået ned, så går det op, fordi det er små bakker hele tiden, ikke? Og nu sker der så det, at vi igen kommer ud, hvor vi er eksponeret ovenfra, og vi kan få solen lige i hovedet, og det gør vi selvfølgelig. Men det var rart lige at få lidt skygge, og jeg kan se, at det fortsætter også med lav skov lidt senere her. Heimburg til Benzingerode, op på Kamweg. Det her, det er simpelthen luks, og på vej mod Bautasten. 3 af slagsen ligger derude et eller andet sted. Jeg har kigget rigtig godt efter, og jeg har også været efter med det store kamera for at finde ud af, om jeg kunne se dem herfra, men det kommer jeg nok til at gøre på et tidspunkt. Videre mod Benzingerode. En super dejligt stykke, jeg nu har været igennem i 10 minutter, et kvarter. Jeg kan mærke, at det går nedad, så det bliver mere og mere skov og mindre udelukkende bjergkam. Det er jo bjergkam, det går på, men altså, den er bevokset nu. Og det giver sådan en rolig følelse. Det er det der med ture og bjergture. Nu har vi været ude, og vi har kigget på udsigter og panoramaer, og vi har svedt, og vi har gået opad, og vi har gået nedad, og så videre. Jeg har set nogle blevet betaget af de smukke farver, og bladene, naturen. Vi har sniffet og fået det, der hedder E-vitamin. Virkelig noget, der giver mennesker lykke. Altså bare det der med at gå en tur i skoven, det er faktisk, vi ordinerer her en tur i skoven, ikke? Bare det at komme ud og røre sig, det vil mange være ikke genkendende til, det er rigtigt. Og så kan man jo ikke lade være med at blive sådan lidt filosofisk anlagt, når man går sådan et sted, fordi nu, jeg må indrømme det, den kommer også op lidt fremme, lidt senere. Jeg har altid Marcus Aurelius med, som bog, tanker til sig selv og meditationer har han lavet. Han har lavet et par stykker. Han var jo filosofisk kejser, og han var den sidste af de gode kejsere. Han mente jo, at slaver, dem skal man være gode ved, fordi de hjælper en og de mennesker. Det havde man ikke rigtig hørt før. Men, det hørte man så tidligere i antikkens Grækenland. Men lad det nu være. Marcus Aurelius, han skriver sig til sig selv. Og han er jo en af de senere storikere, som det hedder. Altså det her med at lade fornuften råde i virkeligheden. Altså jeg bruger det jo i stor udstrækning stoicisme i min hverdag. Når mine elever kommer og fuldstændig ophidset, der er et eller andet, ikke? Så skal man jo vise dem vejen. Nu går det nedad i øvrigt. Så skal man jo vise dem vejen. Det nytter jo ikke noget, at man begynder at skrige og råbe og sige, ja, og så der bliver sur eller noget. Nej, man bliver nødt til at sige, den opførsel, du har der, det er altså ikke den rigtige. Nu skal du høre, sådan her gør du, gamle dreng. Og være kærlig imod dem. Og vise dem vejen. Og det er jo en måde at praktisere livet på. Altså det her med, at når man møder
når man møder modgang i livet, at så, og når der er totalt kaos rundt omkring dig, at så være stålsat rolig. Og indeni, selvom der er kaos omkring dig, så være den der mand, der tager nogle beslutninger og gør nogle ting på oplyst grundlag. Altså at ikke lade sig rive med af omgivelserne, men at være overvejende nøgtern og bruge sin gode forstand. Man kan sige, at det at vide, at man selv har lidt værd, og man kan de ting, man skal i livet, og hvis ikke, altså det, man har kontrol over sig selv, det kan man gøre noget ved. Men alle de andre, dem kan du ikke gøre noget ved, så der bliver du altså bare nødt til at lade dem blive væk, eller skyde dem væk fra dig, og så prøve at lære dem. Og der var Marcus Aurelius, han havde sådan en sjov ting. Hver dag, så skal han, jeg møder 3 idioter på min vej, og dem skal jeg alle sammen forklare på en pæn og rolig måde, hvordan det skal være. Og det er så dagens citat. Ikke at jeg mener, at vi møder nogle idioter på min vej, men altså, de 3 gode udfordringer. Om dagen, sæt dig 3 gode udfordringer, og vær klar til at tage dem, når det kommer. Det giver dig et enormt overskud. Fordi du ved, og du er forberedt på, at der måske er et eller andet med, nu kommer der en og siger sådan og sådan. Godt, du skal bare bevare roen og fatningen, så skal du vise, hvordan du skal reagere. Det hører til at blive en rigtig mand. / kvinde. / ciskønnet / de 86 andre kønsdefinitioner, der er i dag. Et rigtigt menneskedyr. You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Oh, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Let's spend the weekend here in this bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. I tried to shake it, find a way to get you off my mind. Really tried to draw that line. But one look from you, I'm praying I could call you mine. Baby, you got my hands tied. No more games. Can't we just say its name instead of running away and jumping the gun to play it safe? Oh, let's be not useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Let's spend the weekend here in this bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Weekend here in this bed we can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this. Let's just give in and let the feelings overflow. Ja, så kom vi ned til Bensingerute, og så går den altså ud af vej.
vejen nu. Det er jo også en måde at gå på. Det er sjældent, jeg har en rute, men man kan simpelthen ikke komme ud til de her menier, de her Bautasten, inden man tager vejen her, og så tager vi en gårdvej her med en kilometers penge. Så det er altså den triste vej, vi bliver nødt til at gå. Ej, det er morsomt. Man kommer mere og mere ind på Harzen selvfølgelig, når man har været her en del gange. Der går sådan en stor motorvej lige herude. Jeg har kørt der 100 gange. Det er der, hvor man holder ind til Regensteinblick. Det er sådan en P-plads, der er der. Og så kan man jo faktisk også se den højdekurve. Ikke højdekurve, men den bjergkam, som jeg gik på. Højderyg hedder det. Som jeg gik på hele vejen nede fra, hvis vi kigger der ud. I kan simpelthen se den. Den går hele vejen nede fra Heimburg og så ind til Benzingerode her, hvor jeg så er gået af vejen. Og nu er jeg så kommet frem til det stykke markvej, hvor jeg skal gå, og jeg kan se, der er nogen, der har parkeret sin store fede bil, og så garanteret gået ned til den her Menir, som vi nu er på vej til. Jeg glæder mig vildt til at se den der Bautasten. Ja, det er noget af en vandrevej, det her, var. En rigtig gårdvej, så landmænden kan komme ud med de store maskiner, uden det smatter for meget. Jeg har set nu Meniren, Bautastenen. Vi kan lige prøve at kigge på det her. Hvis vi lige prøver at stille ind, så prøver vi at zoome. Det er den der. Så prøver vi at zoome, der skulle stå herude. Et sted. Der. Det er den der. Ja, her er et sted, det er helt sikkert. Er det bare fordi, jeg har... Ja, det er den der. Nu laver jeg lige sådan en lille... Der. Det er den der. Nu laver jeg lige sådan en lille... Der. Det er den der. Nu laver jeg lige sådan en lille... Det er den der. Nu laver jeg lige sådan en lille... Der. Det er sjovt, fordi man kan aldrig vide, som i aldrig. Man kan aldrig vide, hvad der sker på en bjergtur. Hver tur er et eventyr, og der stod jo i den her bog, det var godt nok et vinterbillede, ikke? Så stod der, at man skulle ud og røre ved den, ikke? Men her skulle man jo igennem en pløjemark, og landmanden kørte derover, og jeg måtte bare smutte. Jeg tænkte, det gør jeg altså bare. Der var heller ikke noget, han kom ikke kørende i traktor over efter mig. Han havde jo bare pløjet det op, ikke? Men man ved det ikke. Det var altså lidt flippet, som du kan se på billederne, hvordan at det er gammel. Altså, det er jo gammel havbund, ikke? Det meste af det hernede. Sandsten, ikke? Sediment, simpelthen, ikke? Der igennem millioner år er blevet presset sammen, og så er blevet hævet.
Og det var jo, den er meget, meget speciel. Som en monolit står den bare derude. Det er jo klar abernes planet, ikke en reference til abernes planet. Nu skal jeg over til til det her. Det var altså benzinrute, Bautastenen, og nu kommer vi til 2 andre, som vi lige skal se. Og så sætter vi snuden hjemad. Jeg kan faktisk se, når vi lige kigger derover, så kan jeg se bag mig helt herover, der kan jeg se Heimburgs kirketårn. Og bag mig her, der kan jeg se benzinrute, og der kan I se højderyggen, jeg har gået på hele vejen her. Ikke? Rigtig, rigtig, rigtig flot. Sikke en oplevelse. Men altså, det her, det er jo bare... Prøv lige at kigge. Det er jo ren gårdvej. Så er vi her. Derenburger Minion. Prøv lige at se. Prøv lige at se det her. Ja. Prøv lige at se. Det er spændende. Den tredje menir. Heimburger menir. Hvor har vi så den? Wo ist es? Ist es wirklich so? Jeg tror, jeg har fundet den. Ja, det må være den der. Hold da op. Altså, det er jo en hån. Og så tværs op ad motorvejen der. Og ved du hvad? Hvad er det for en måde? De har bare smidt den. Skam jer. Ej, simpelthen. Hvad er det dog for noget? Ja, ja. Ej, jeg bliver altid en smule forstemt, når jeg ser sådan noget stensvineri. Ja, det er jo det, jeg vil kalde det. Det er jo noget stensvineri, det der, ikke? At gøre sådan noget med sten. Bare smide den nærmest. Altså fuldstændig... Jeg ved ikke. Men Heimburger. Menium. Se 3 stykker, 3 bagtager. Det er altså virkelig interessant. Det her med gamle sten. Jeg er vild med sten. Det kommer jeg også til at finde ud af. Fordi jeg kommer som regel altid til at putte en lille ind i lommen. Det må man ikke. Det sagde jeg ikke det. Men det må man ikke. For sten og mineraler og planter og alt muligt, det må man ikke samle på. Det er ikke sådan, at man får en bøde, men man skal lade tingene blive der, hvor de er. Og det er også derfor, man ikke skal lave varter. Fordi så går det hen og bliver de her stenopsætninger, ikke? Så går det hen og bliver lige pludselig et kulturlandskab og ikke et naturlandskab. Så der er mange ting, man skal vide, når man vandrer. Nå, jeg tror, vi har sådan 3,5 kilometers march til sidst af romantische Straße, Romantik. Jeg glæder mig, men der er biler på den, så lad os nu se, hvordan det kommer til at gå.
Så er det hjem over Straße des Romantik, du. Romantische Straße. Ja, det er dybt romantisk. Vildt romantisk. Så nåede jeg ind til Heimburg igen, og så er turen slut for denne gang. Det blev altså til lidt mere end 14-15 kilometer. Sådan godt og vel 15 kilometer. Og jeg slutter her ved indgangen til byen, hvor vi igen ser et af de her minder om, hvad Tyskland egentlig har gået igennem i de sidste 100 år. Altså 2 verdenskrige, hvor de fik så mange læsterlige tæsk. Og der er altså så en mindeplade her over begge krige. Og det er noget, vi kommer til også at uigenkaldeligt bare kommer til at møde undervejs på de her vandreture, men jeg synes, at fordelene ved den her tur, det har virkelig været den her bjergkamp, hvor vi gik, og det var helt eminent. Og jeg ved, den i øvrigt strækker sig videre fra Benzingerode og videre ud til Werlingerode, og jeg vil gå den. Jeg vil helt klart gå den på et tidspunkt. Men den var 5-stjernet, var den. Og ikke nogen udfordringer, ikke nogen, man ikke kunne klare som sådan. Og så synes jeg, at de der Bautasten, de var helt eminente. Mærkeligt med den sidste, der bare lå, men man kunne mærke på den og man kunne sådan få et kick over fortidens mystik og hemmeligheder og fortidens mennesker. Og så har vi jo fået gået. Jeg har fået gået de der små 15 kilometer og har det rigtig godt i kroppen og sådan noget. Og nu skal den bare have med forberedelse til turen i morgen i virkeligheden. Hver tur er et eventyr. Det vandrer man. Like, du ved, jeg elsker likes. Og når man kan det på et tidspunkt, så elsker jeg, hvis man følger mig. Og selvfølgelig gå ind på den hjemmeside, der er skabt, vandremanden.dk.